Hej, jeg hedder Christine. På Vittrup Efterskole har vi noget, der hedder Før Efterskole Weekend, hvor vi laver ryste sammen aktiviteter, og hvor du prøver, hvordan fællesskabet på efterskolen er. Hej, jeg hedder Joran. Hej, jeg hedder Sara. I foråret 2011 var vi på Før Efterskole Weekend på Vittrup Efterskole. Altså, det var mega fedt, og man får en oplevelse af, hvordan det er at gå på efterskolen. Og jeg kommer helt ned fra Vejle, og der var bare overhovedet ikke nogen, jeg kendte. Jeg havde en veninde med på Før Efterskole Weekend, som også var meldt ind. Og vi går her nu sådan lidt. Jeg var rigtig nervøs, da jeg kom, men både de elever, som gik på skolen på det tidspunkt, og dem, som var før skole weekend, de var rigtig gode til at tage imod en. Det har været rigtig fedt at starte op, fordi at nogle af dem, der var før skole weekend, man har snakket med, kunne man snakke med det samme. Så skal vi komme til før skole weekend, for vi tror efter skole. Og det bliver mega fedt. Og hvis du har lyst,